Yes, så har vi adduktorerne over adductors. Vi starter med musculus gracilis. Den udspringer fra ramus inferior ossis pubis, som vi har her. Og så hæfter den nede på pes anserinus, så den løber her, løber ned her, medial, hæfter herinde på pes anserinus, og dens funktion det er adduktion over hoften og flektion og indad rotation og kryds. Den bliver innerveret af nervus obturatorius fra L2 til L3 her. Så har vi musculus pectineus. Dens udspring det er pecten ossis pubis. Igen, den er her. Så fysen og lidt. Sådan en der. Og den hæfter ned på linea pectinea, som er heromme bag på femur. Så den går sådan her. Den er svær at palpere på grund af hasemusklerne, de kommer i vejen. Men dens funktion den er adduktion og flektion over hoften. Og den bliver innerveret fra L2 til L4. Så har vi lige musculus adductor longus. Og den udspringer fra foden af ossis pubis. Her. Og den hæfter på den mediale del af linea aspera, som er her om på femur og bag på femur. Den kan vi heller ikke rigtig komme til. Men den funktion det er adduktion og flektion. Og den bliver også innerveret af nervus obturatorius fra L2 til L4. Og så har vi musculus adductor brevis, som er en lille muskel, som ligger. Den udspringer inden fra ramus inferior ossis pubis, lidt længere nede her. Og så kører den ind og hæfter også ind på den mediale del af linea aspera. Og derfor så laver den en adduktion og en flektion. Den trækker ind her af hoften. Yes, præcis. Og den bliver også innerveret af nervus obturatorius fra L2 til L4. Så har vi adductor magnus, som er den store. Den udspringer fra forenet ramme og ned til tuba ischiaticum. Hvad jeg ikke lige røre, men det vi også havde før heromme. Kan vi pege på til, så meget sådan siger. Ja. Her. Og den hæfter i også på den mediale del af linea aspera. Bare et længere stykke, så den kører her, også her bagpå. Og dens funktion det er adduktion og ekstension over hoften. Den bliver innerveret af nervus obturatorium og nervus tibialis fra L2 til L5. Og biceps femoris, den havde vi før, så det vil jeg ikke nævne igen, men den er også med til at adducere. Yes, så har vi trigonum femorale, hvor vi måler puls. Den bliver ligesom afgrænset af ligamentum inguinale, som løber her. Og sartorius, som løber ned her. Og adductor longus, som så løber ned her. Og der så får vi sådan en lille trekant, eller hvad man skal sige her. Og inden for den trekant, der skulle man så kunne palpere puls og mærke puls. Her. Det kan jeg også mærke for Martin. Yes.